Kom fandme, jeg har været med dagen i tiden, mand. Crazy boy. Ej, kan man ikke det? Ja, han er Klein. Jeg vil lige finde et rigtig slemt billede af ham. Okay. Jeg tror ikke, det kan blive slemmere. Den er nødt til Facebook. Hvad? Den er nødt til Facebook. Hvor langt er den der video? Der er på en ny. Okay, det kunne egentlig også godt blive lidt værre. Anton! Ja, det er fandme gjort. Anton, hvad synes du, men? Nej, det var 5,0. Som en eller anden lort, så jeg er bundet. Ej, det er chopper. Han er så grim. Det er det bedste. Hvor skal jeg spille? Jeg har ikke engang oplevet med nogen. Ja, det har jeg da ikke. Og så den reaktion, der hedder sådan, klar med en. Jeg ved sgu ikke så. Det har du også ikke sagt, at lige hjemme det der. Det var ikke grine over. Ej, må jeg ikke prøve det? Jo. Det så vi bare for mig. Det prøver vi rundt. Det var det, Jeg kan vinde over. Du er også det, robot. Altså, hvad tror jeg, der sker, hvis du rent sig en Så får vi nogen, der faktisk er kvinderne sådan. Hvad gør man? Kig for dig hen. Ja! Fuck ja, man! Jeg søgte på. Jeg ikke ved det. Hold den på. Hvad skal du søge på? Ja, jeg vil godt se dig gå ind i alle. Kender du en hvad? En grim person. En grim person? Det ligger væk. Der er mange. Det er en eller anden. Ja, det er hvad? Er det vipstående? Jeg ved ikke, der er så mange, der ikke kan se det. Så finder jeg det. Jeg har noget. Du må se. Det er færdigt. Jeg har faktisk fået videre alle de der, jeg har. Hvad? Nej, ikke på tavlen. Nej, ja. Ej, hvor er jeg med på det? Ej, hvor ulækkert. Er det en godt mand? Hvad? Det ligner sådan en godt mand. Jeg kommer først. Der er faktisk på et tilbud. Jeg vil lige finde en rigtig dag. For at bruge andre mennesker i den her verden. Oh my god! Ej! Okay, der er højere vandet. Nu skal vi også op. Okay, jeg tager det lidt i det, jeg en.
det. Nej. Hvor det tjekker over til. Ja, det er så sygt. Det er simpelthen det Jeg troede, at han havde tænkt